Ja. Jeg er ved vores hus. Vi bliver nødt til at sove. Så viser du, hvor tærsken er morgen tidlig. Okay? Velkommen til. Jeg hedder Margrethe. Hej. Anker. John. I skal bo derovre. Jeg viser jer det lige. Det er fint. Det skal du ikke. Vi kender det. Vi har boet her, da vi var små. Gud, sjovt. Men så skal I da ind og se huset og spise mad. Det tror jeg ikke. Manfred han er ikke så glad for et stort selskab. Manfred. Han sagde lige, at han hedder John. Anker. Det var virkelig hyggeligt. Hyggeligt. Så har vi fået nogle virkelig gode museer herovre. Ja. Ej, jeg tror godt, I går nogle ture i skoven og graver lidt efter orme til fisketure. Vil du have et glas solbærsaft i stedet for? Nej,